ikke nok bevægelse for AGF. Spillerne foran boldholder. Dejani, Eckersley. Og igen. Og så Arne Johansson. Ja, og så er der scoret. Arne Johansson tager den godt med venstre benet og runder lige Mads Asen. Og så står det 1-0 til AGF her, hvor vi har passeret den halve time. Der var så AGF-målet fra åbent spil. Der kom det, Jens Jørgen. En 3-mod-4 situation, for de får fint spillet igennem efter Jarne i indlægget. Igen skråt bagud banen. Jeg ved ikke, om det er noget, de har aftalt. Det er tredje gang, vi ser sådan en indlæg, der går på den anden side af midter for forsvarende. Asen for langsom i vending, men selvfølgelig en fin førsteberøring der fra Aron Johansson. Der har været meget udskilt på det seneste, men så måske kan blive helten i dag. Og lige håndslag her mellem Jesper Sørensen og chefen Peter Sørensen. Ja, et angreb, der lignede det ved at gå i stå, og så kommer de alligevel rundt om Nør og Morten Rasmussen. Glimrende AGF. Og hvad så Horsens? Og hvordan reagerer AGF selv på det her? Nu har de en kamp, hvor de gerne vil have den. Og jeg kan slet sætte sig sted igen. Skal sætte fart på. 4-3. Ja, det går for mig at stå. Ja, det gør det. Eckersley. Ny mulighed helt over. Modsat ligger Stefan Petersen der. Stefan Petersen! Og der er der ikke offside. Det er der ikke. Der står 2-0 til AGF. Igen Aron Johansson. 2 mål inden for 1 minut. Ja, så skulle man ikke sige, at de ikke kan score i åbent spil. Og hvem siger de uskarpe AGF-spillere? Og det er der virkelig åbent der. Men godt skifte. Prøv lige at se, hvor uskarpt det er, Stefan Petersen. Det er altså et spark på mål. Det tror jeg, det er. For ellers er det jo rigtig, rigtig smukt. Men Arne Johansson i hvert fald hurtig tanke og handling for at vende foden rigtigt. Og den kommer altså rigtig hårdt for Stefan Petersen. Ja, det er faktisk rigtig godt reageret af islændingen, ja, fordi den kommer med fuld sinkerdus. Det var en voldsom en for Horsens. Ja, altså den sviger, den her. Og det begynder jo så at ligne lidt sidste sæson, hvor AGF også sådan kom lidt halvskævt i gang med turneringen. Og så tog her til Horsens og vandt 3-0. Ja, nu er der gået 12 mål ind på Horsens i 4 hjemmekampe i åbning. Det er historisk dårligt. Det var det i hvert fald før dagens kamp med de 10 scoringer i 3 åbningskampe på hjemmebane. Det er historisk dårligt for et hjemmebanehold i Superligaen. Det er der altså lagt lidt på nu. Så kan jeg bare sige, min profil, stakkels Frederik Rønnow, han bliver fuldstændig solgt af sit forsvar. Ja. Har været sagsløs på begge målene. Ja, men interessant for AGF også med det program, de har efterfølgende. Interessant fase, de går ind i nu. Det er, som du siger, Jens Jørgen, om de kan gentage kunststykket fra sidste år. Frispark fra Kortegård. Lægger Kure. Men de skal først have lukket den her kamp ned. Ja, og Horsens, de kommer altså frem med mange folk, og det giver kontramuligheder her. Nu bliver det bremset den her gang. Ja, de ligger lurer nu, AGF, på det, som vi ved, de er rigtig skarpe på. Det er spørgsmålet, Horsens skal svare igen. Spilmand med indlæg der, og Kure clear igen. Ja. Jeg tror, Horsens går efter en hurtig reducering, vil forsøge at lægge noget tryk på nu. Men se, igen er AGF en hurtig omstilling. Kasper Stok og Stefan Petersen er sendt afsted der i højre side. Stefan Petersen vil han selv. Han vil ind til Arne Johansson. Så er der lavet hat-trick. Arne Johansson, og det er et vaskeægte hat-trick, det her. Det er det, når man scorer 3 mål på stribe i samme halvleg, uden der er nogen, der scorer imellem hverken med- eller modspillere. 3-0 til AGF. Ja, men for søren, det er på 4 minutter, det her. Ja, det... Men altså, Horsens, der var lige tegn på det få sekunder inden, at de var i undertal på de her returløb. Slot lige fødderne på Stefan Petersen. Og dejlig uselvisk af Stefan Petersen. Han spiller den ind til Arne Johansson. Ja, han har fået smag for at spille ham nu. Ja.